Det er en meget socialistisk sang. Selvfølgelig. Ajo. Stockholm MVS. Selvfølgelig. Anna Stockholm. Anna Stokkeholm. Anna Stokke Holmegård. Partypølse! Selvfølgelig. Skudt ud fra Partypølsen. Selvfølgelig. Fra MC Sporty Love og MC Street View. Selvfølgelig. Alle burde have råd til sushi. Selvfølgelig. Den her sang, den dedikerer vi til jer Selvfølgelig. og jeres oktober sushi. Alle mennesker burde leve i sushi-solidaritet. Selvfølgelig. Too long didn't read. Det gælder simpelthen ikke her. Vi har behov for sushi. Selvom vi er studerende, så må vi droppe at betale skat, droppe at betale licens, leve på gaden, være hjemløs, sælge hus forbi. Der skal være sushi, SU-lån og SU-penge. Oktober sushi. Holder ikke særlig længe, Oktober sushi. så vi bliver nødt til at splejse. Oktober sushi. Solidaritet. Hvad fuck rimer på splice andet end pejse? Mejse. Sporty Spice. Fuck skat. Jeg arbejder længe. Fuck skat. Jeg knokler fucking hårdt. Fuck skat. De tager mine penge, Fuck skat. som jeg vil bruge på druk. Sushi i morgen. Yes, I love it. You can fly. Og overnatning. I have to go from USA for fatning. Fuck licens. Sushi til at køre på. Sushi alle kan få. Solidaritet med sushi. Ikke mere jacuzzi. Sushi solidaritet på hele vores planet. Sushi solidaritet. Sushi. Oktober. Sushi. Oktober. Sushi solidaritet. Salt. På hele vores planet. Mere salt. Super lille smule bedre, men det var da godt nok. Vi skal have mere salt. Du kan bare komme til møde klokken Jimmy. sushi. Det bliver ikke Jimmy. for. Hvad er din saltbøs? Super lille smule bedre, men det var da godt nok. Du kan bare komme med til møde klokken sushi. Bliver det ikke for. Jimmy. Solidaritet. Hvad er din saltbøs? Kun ord. Hvad er din saltbøs? Saltbøs break. Hvad skal saltbøsser? Det her off-track. Det her off-track. Saltbøsser off-track. Jimmy, hvad skal saltbøsser? Bøsse. Salt i din bøsse. Salt i din bøsse. Salt i din bøsse. Salt i din bøsse. Sushi i en bøsse. Sushi-bøsse. Saltbøsse. Sushi. Saltbøsse. Slangebøsse. Nedskæringer i mine knaster. Giv mig sushi som plaster. Det er min kemo. Min SU-demo. Og når jeg skal have sushi, skal jeg finde Nemo. Revalideringer går i fisk. Kemo Nemo Klarkok. Cutter den i tu. Han er syg i potten. Når det så er tirsdag, og jeg er pisse stiv, finder jeg en sushi-kniv, sushi-kollektiv. Når det er et socialistisk samfund,